Hvem er du? Hvor er Dion? Hun kan ikke komme. Har du problem med det? Nej, men har du varerne med? Hvor meget skal du bruge? Meget. For fanden, mand. Hvad er det for noget lort, du kommer med? Det her kan jeg jo hverken servere for mine børn eller mine gæster. Det er det allerreneste, der overhovedet er. Reneste? Jeg skal give dig ren, skal jeg?